Nej! Nej, stop. Mikrofonen er faldet ned i Team Auto Hi-Fi's Lynpanda. Jeg skulle lige lade sagt to. Ingen skade sket. Begge deltagere klar? Jeps, godt. Vi starter tiden. Værsgo. Søren ligger ud med 143. Og det bliver svaret igen med 152,6. Michael, for helvede. Michael! Det skulle da fordi I ryger i den, mand. Skal du bare lade være med at... Prøv lige at tørre hovedet af. Prøv lige at tørre hovedet af. Ja, bare tørre hovedet af. Har vi ikke bare en afgørelse? Har vi t-shirt? Har vi ikke en øvning? Frem, tør din rod af, du disket. Okay. Ja, Rafael skal gå til. Vores kæleanhop blev lige brugt til at tørre en rude af med. Er vi klar? Godt, vi starter tiden. Værsgo. 143,6 og 152,5. Jo, men altså, hvorfor ikke? 143,6. Er det bevidst, du går efter at brænde enhederne helt af nu? Der gik tiden i hvert fald. Udmærket. Ja, vi kan vist ikke sige andet end at videre til finalen er Team Auto Hi-Fi 152,5. Og vi skal se Thomas fra Team Møgsvin og Team Lydtryk heroppe som de næste.